Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Marvel Matter Farm. Jeg ligger faktisk lige og kører rundt herovre ved grisene, og det gør jeg faktisk af en bestemt grund, og det er ikke, at jeg har fået et nyt mod, men hvis I kan se nede i bunden, så står der faktisk, hvor mange grader min frontlæsser den står med, og der står, hvor højt den er. Og det mod, det har jeg manglet i lang, lang tid. Der er rigtig mange, der har været behjælpelige med at skrive, at nu er modet der. Så tusind tak til dem, fordi sådan noget, det får jeg jo ikke altid lige selv tid til at rende ind og holde øje med. Vi skal have fat i den her i dag. Og det skal vi lige nøjagtigt. Fordi vi skal over have ryddet op over ved grisene. Og det håber jeg, vi kan. Og hvis vi kan, så vil jeg fortælle jer, hvorfor vi kan. Og hvis vi ikke kan, så klipper jeg det her ud i videoen, og så lader vi, som om det aldrig er sket. Det kan vi. Det er nemlig bare mega, mega dejligt. Og jeg kan godt fortælle jer, hvorfor jeg lige pludselig kan det. Fordi da jeg købte den gård her, der følte grisefarmen jo sådan set med. Og det var jo mega dejligt, fordi så kunne vi jo også få nogle grise. Men for at kunne rydde op, var vi jo nødt til at gå ind og købe jorden, grisefarmen ligger på. Så det har jeg været. Det fulgte jo selvfølgelig med i prisen, så derfor mangler vi ingen penge. Så det er dejligt, at jeg lige kan rydde op, og at Milo han kan komme til at rydde op. Det der, det var da... Det skal jeg kan få med, på en eller anden måde. Det er ikke noget, jeg skal bruge helt vildt lang tid på det. Jeg skulle egentlig bare lige vise, at nu kunne det faktisk lade sig gøre. Og det var der faktisk kun én, der skrev, at jeg kunne, og han hed Jaran Martinsen. Og grunden til, at jeg lige nævner ham, det er, fordi han er faktisk fra Norge. Så han er en af vores skandinaviske venner, der nyder at sætte os i farming sammen med alle vi andre. Og det er jo faktisk rigtig dejligt, at det vi laver på kanalen, det har spredt sig helt til Norge. Faktisk også til Sverige, for der er også svensker, der kigger. Så hele Skandinavien kigger faktisk med. Og det synes jeg jo er stort. Det synes jeg, det er noget, der gør, at man helt sikkert bliver ved med at lave det her. Nå, nu ser det faktisk ud, som om der er lidt i skoven stadigvæk, men nede på displayet står, at den er tom. Så vi satser på, at den er tom. Sådan, så skal vi af med den. Og så skal vi over og have fat i vores New Holland igen. Det er jo til synligheden mig, der ligger og kører rundt i alle de små maskiner. Det gør overhovedet ikke noget. Hvorfor løber jeg ikke ret stærkt? Fordi nu skal vi over og bruge nogle penge. Igen. Og det skal vi jo, fordi at vores vognmand, han kan åbenbart ikke hverken klokken eller datoen, så for det endte jo med, at han kom alt for tidligt med de her køer her. Så vi var overhovedet ikke klar. Så nu er jeg nødt til at køre over og købe en hel masse foder og maskiner til det og alt muligt, selvom jeg egentlig i bund og grund slet ikke tror, vi har penge til det. Så må vi låne nogle flere. Og så har vi jo ligesom også et mål med at få betalt de her penge tilbage. Jeg vil så nu lige køre over og holder bare lige her over i siden og slukker traktoren, for nu skal vi ind og tale med vores forhandler igen om at bruge en masse penge. Sådan. Og det vi skal købe, det er, vi skal købe nogle baller. Vi skal have, og hvad skal vi have? Vi skal have to hø. Fordi vores hø, det er lige blevet vendt faktisk. For sidste gang forhåbentlig, hvis det holder tørvejr. Det håber vi, det gør. Og så skal vi have to ensilageballer. Håber jeg. Sådan. Og når vi så har købt det. Jeg skal altså lige ud og se, om det står herovre. Det gør det. Og så skal vi ind og købe. Det var forkert knap. Det var den der rose. Det var flot. Så skal vi ind og købe noget at blande med. Og den koster 53.000. Nå, vi er nødt til det. Vi kommer til at skal bruge den rimelig tit. Så den køber vi. Det var faktisk overhovedet ikke en led i min plan. Nu har vi 8.400. Det er simpelthen godt, jeg ikke har et landbrug rigtigt. Jeg vil gå for lidt lige på stedet. Jeg synes simpelthen, det er dejligt, at jeg kan tage 8.000 liter ensilage med min
traktor uden vægt bagpå og køre. Jeg har selvfølgelig vægt i baghjulene. Det var egentlig også lidt med vilje, så jeg tror faktisk, de har en eller anden ret god effekt. Og dem skal vi lige have heroppe i. Og se om vi kan få den skrabt af på kanten uden at trække vognen rigtig meget sidelæns. Det så faktisk sådan ud. Så har vi 8.000 liter ensilage der. Og så skal vi lige have en høballe. Den skal vi selvfølgelig også have op i. Det her det er jo normalvis noget, jeg vil blande derhjemme. Og det kommer vi også til at blande en hel masse af. Men jeg har super dygtige medarbejdere, som gerne vil hjælpe med at fodre. Fordi med alle de her køer her, så kommer det til at kræve rimelig meget arbejde. Måske endda også mere, end jeg lige magter selv. Og så skal vi have den sidste, den tager vi bare lige på gaflen og tager med hjem. Der kan vi godt køre med hen over marken. Ude på vejen er det ikke anbefalesværdigt at køre rundt med en balle på gaflerne. Selvom det har jeg nu selv gjort. Så kører man rigtig forsigtigt. Og den skal selvfølgelig være sænket, sådan at at der ikke er nogen, der kommer galt af sted. Det skal ikke hænge helt over, hvis den nu falder af, selvom det burde den ikke gøre, men man ved jo faktisk aldrig, hvad der kan ske. Og hvis den lige falder af, så laver den faktisk ret meget ravage. Nå, 75% har vi i vores vogn, så nu håber jeg, at, det, at vi smider en halv mil, når vi kommer ned på gården. Det har vi jo masser af liggende. At det så lige nøjagtigt giver til en rigtig god blanding powerfood. Og hø, det skal de bare have ind i deres tro et eller andet sted. Det kræver de også. Jeg kunne have købt en ensilageball, men hø, det er faktisk billigere. Og jeg tror, i spillet er der nok lige mange foderenheder i det, så det er egentlig fuldstændig ligegyldigt, hvad jeg købt. Og et spørgsmål, som jeg har fået af rigtig, rigtig mange, det er, hvad hedder det mod, som jeg bruger, når jeg selv spænder på og spænder fra? Det hedder manuel attach. Og det er ganske enkelt. Man lægger det bare ind, og så går man ud, og så sætter man på med hvilken knap man selv vælger, men jeg tror som standard, så er det musen, der bliver brugt til at sætte det på med. Så manuel attach, den kan man finde inde nede i beskrivelsen under den her video. Der ligger der et link til mit Google-drev, som gerne skulle virke, og der ligger alle de mods, vi bruger i den serie her. Så hvis man har lyst til at spille med det samme, som vi gør, så er det bare at gå ned, så bliver man linket direkte op til et drev, jeg har lægget med så et online drev, hvis man kan sige det sådan. Og så skulle det ikke være noget problem. Så er det bare at gå ind og spille. Så det er mega godt. Og noget andet, der også er mega godt, det er, at nu skal jeg faktisk til at fodre vores køer. De har jo fået en masse vand. Og jeg kan se, at smeden han holder faktisk der. Så han er også på arbejde i dag. Nu ved jeg faktisk overhovedet ikke, hvor jeg skal gøre ved det hø der. Så det er jo også lidt noget nyt for mig. Måske. Ah, nu kommer der en lastbil. Nå. Vi er nok nødt til at... Nå, vi er nok nødt til at flytte vores lidt. Så han kan komme til. Okay, den fylder jo da rimelig meget hernede i gårdspladsen. Så nu kører ind her, og så lige svinger... Derover, så tror jeg faktisk, at jeg kan komme ind med en valle. Af med PTO og af med den der. Så skal jeg lige se, om jeg kan komme ud igen, uden at køre ind i noget. Det kunne jeg godt. Jeg tror lige, vi skal ud og have åben lågen for vognmanden her. Så han kan bakke helt ind. Det er den der, den har jeg altså store problemer med at åbne og lukke. Jeg ved simpelthen ikke, hvorfor jeg har det. Jeg skal prøve at hoppe ind og lukke åben indenfra. Det hjælper heller ikke. Nå. Køb med det. Det finder han nok selv ud af. Nu skal jeg finde ud af, om vi kan fodre heromme. Om det er omme på marken, jeg skal køre om. Eller om jeg skal køre ind igennem stallen med det hø der. Og jeg tager lige en parkour hen over stakittet. Sådan der. Det er ikke heromme. Det er kun vand. Der er derovre. Nå. Så skal jeg nok ind igennem stallen.
Jeg ved ikke, om det er mit system, det gør jeg ikke kåben, de lover der, men i går, der kunne jeg ikke til at starte med, og da vi så kom et stykke hen i videoen, så prøvede jeg en gang til. Så kunne jeg godt. Så det var lidt mystisk. Så skal jeg ind og have fat i en af de her. Nu kan jeg faktisk sidde herinde og så lige holde øje med... For at graderne nede i bunden de kommer til at stå, så skal man have ballespydet markeret, eller skoven, eller hvad det nu er. Det hjælper ikke noget, at det er frontlæseren, der er markeret. Så viser den ingenting overhovedet. Det kan I se op i venstre hjørne, at ballespydet det er det, der er hvidt. Så kommer det frem, og hvis jeg lige skifter til frontlæseren, så forsvinder det. Det er ganske nemt at bruge. Ned med den der, så skulle blandingen faktisk være færdig. Nu må jeg se, om jeg overhovedet kan komme over og komme på igen. Det kræver nok lige nogle lidt mere skills, end jeg har. Vi prøver der. Det var ikke godt, det var det ikke, Rosu, det der. Det var meget, meget skidt kør. Men det gik. Kan jeg så ikke starte maskinen? Det kunne jeg godt. Så steg vores traktor da godt nok lige omdrejninger, men det er fordi, den blander helt afsindelig meget lige nu. Så den kan lige få lov at stå og blande, men så finde ud af, hvorfor jeg ikke kan komme igennem den låge herovre. Den der kan jeg godt åbne. Den der kan jeg stadig ikke åbne. Ja, det er simpelthen mystisk. Det er mystisk. Den kan jeg også åbne. Det er nok over i det tro der. Det kan være, at jeg kan komme ind her. Vi prøver at køre ind der og se, om vi kan. Det er ikke sikkert, vi kan det. Så er vi nødt til lige at vende tiden an. Og vi skal også lige have fundet ud af, hvor vi lige, hvilken side vi læser af til. Det gør vi... Det står der ikke noget om. Det burde der nok stå et eller andet sted, men det er måske fordi den er startet. Tip side left. Det skal vi ikke. Det er ude på gulvet. Vi skal tip side right. Så nu må vi simpelthen prøve, om jeg kan tippe det af lige nøjagtigt her. Det er ikke sikkert, jeg kan det. Vi prøver. Står der ikke lige unload? Unload her. Det kan jeg ikke, nej. Det er ikke rigtigt, det der. Nå. Så må vi nok hellere lige... Den ko der, den var bare lige hurtig. Så prøver vi, om jeg kan læse af herudefra. I stedet for. Og så skal jeg faktisk have det der... Det ser faktisk sådan ud. Det var bedre, det der. Det var så overhovedet ikke bedre. Det er måske kun herhen, man kan læse af. Det er det jo nok. Hvor forsvinder mit foderhen? Det kunne jeg faktisk godt tænke mig lige at vide. Det forsvinder... Nå, der kommer der noget i. Det var godt. Men det er tilsyneladende kun herhen, man kan det. Så man kan ikke køre ned og fodre ned igennem hele stallen. Jeg har i hvert fald ikke tænkt mig at prøve lige nu. Nu skal jeg have det her orden. I en fart. Og den her, den er jeg færdig med lige nu. Sådan der. Så skal jeg lige have den her, den bakker jeg det her ind. Det kunne godt være, at det kunne blive sådan en slags foderrum, det her inde, i stedet for maskinhus. Vi skal jo også have noget hø og noget ting og sager kørt hjem. Jeg kan ikke se noget. Det var flot, Rosu, at lave bule i vores helt nye mixervogn. Det må vi lade være med at fortælle til de andre. Den sætter vi der. Står den bare rigtig fin.
Så skal vi have den hø, der er kørt ind. Den må også gå derind midt på gulvet, så. Tror jeg. Og det er ikke noget med, dem skal man jo sætte, inden de forsvinder. Det skulle man. Sådan, så fik de også lidt af det. Så skal jeg faktisk om og se, fordi var der ikke et eller andet med, at vi er i gang med at presse herovre. Fordi jeg kan lige så godt give dem ballgræs, når jeg alligevel er i gang. Fordi så har de jo lidt at gå i gang med. Græs, det er jo ikke noget, vi kan gemme. Og her er vores hø. Det må snart være klar. Det håber jeg i hvert fald. Og vi kan lige slukke noget af alt det her lys. Der er ingen grund til at køre med lys på herinde på marken, for jeg tror faktisk godt, at Milo han kan se, hvor jeg er henne. Den skal ind på gulvet. Så må vi se, om jeg kan få det ensilage fjernet fra det tro derinde. Det er faktisk ikke sikkert, jeg kan det. Men det kræver nok, at jeg lige får sat en skål på min brøndlæsser. Den ved jeg ikke, hvor er han. Det må jeg jo lige finde. Den skal nok også sættes her midt på gulvet. Og væk var den. Det ser bedre og bedre ud. Sig mig, kan de køre der og rende ned fra mark? Ej, det kan de jo ikke. Nå, det var godt. Nå, jeg skal ind og se, om vi ejer en skov. Det må jeg kunne se herinde i frontloaders. Det gør vi. Det var faktisk en lille smule ærgerligt, at vi gjorde det. Fordi jeg har ingen idé om, hvor den er. Jeg leder. Nå, den her, den kan jeg jo lige sætte herover. Så de står sådan nogenlunde samlet. Det var faktisk ikke ret godt, jeg fik sat den. Men den står der. Der står skoven over. Det er mega godt, detektiv Roso. Du er super god til at finde tingene. Hvis du så også bare var super god til at huske, hvor du sætter dem hen, så har det jo faktisk været en win-win situation, faktisk. Jeg var ikke så god til situation. På engelsk kunne jeg godt høre, så jeg fortrød midt i det hele, og så fik jeg det til at lyde endnu mere mærkeligt. Nu skal jeg lige ind og gøre et lille forsøg på at få det her inden orden. Det er ikke noget, jeg vil bruge flere timer på. Men det kunne jo være, at jeg kunne samle det op med den her. I hvert fald noget af det. Hvad så hvis jeg hælder det af her på gulv? Så blev der fodret med det, det var godt. Arh, det er mega godt lavet, at jeg kan fjerne det hele igen. Jeg var faktisk lidt nervøs for, at vi skulle have sådan en klat ensilage liggen der, og I kunne ved, hvor lang tid. Så skal jeg ud og se, om jeg kan få den port, der er lukket igen. Og sådan. Så må jeg hellere lige passe på, for nu kommer vores sidste kør. Kørende. Aha. Ej, det lød måske lidt forkert, men det gjorde de faktisk. Så nu skal vi altså ind og se, hvordan det ser ud med de køer der. Det kan vi se herinde. Det var gris. Det var ikke meget. Strå mangler de. Det betyder, at vi skal bruge penge igen. Og det henter vi over ved forhandler. Og vi henter bare de der små strøer, som kan sidde på frontlæsseren. For det er faktisk de billigste, og så mange penge har vi jo faktisk overhovedet ikke at rute med. Jeg ville jo faktisk gerne have købt to. En til grisene, og en til køerne. Men det gør jeg ikke lige nu. Fordi vi har 8400 penge, kroner, dollars. Pund hedder det faktisk herovre. Og det er den her. Det er en TL. Det er til en teleloader. FL, frontloader, SSL.
Jeg ved ikke lige, hvorfor den hedder SSL, fordi det er jo egentlig en wheel loader. Jeg tror, det er til gummigeden, det her faktisk. Vi tager den her. Det kan vi også se her, den passer til en FZ30 og en 60'er. Og det anpasser til teleskoplæsser. Vi tager den der, så fik vi faktisk også lige ballespyd med. Og ballespyd, dem kan jeg jo ikke få nok af med alle de baller, vi har liggende rundt over det hele. Ah, der er den i sin flotte, flotte blå og gule farve. Og så skal vi nok have den på om på den side her om. Nej, vi har ikke set noget som helst. Jeg skal ned her, og så skal jeg lige ind og have fat i de bøjler der. Sådan. Egentlig en mærkelig maskine, men jeg tror de findes rigtigt. Men jeg synes bare, at have sådan en jernklump hængende derude sammen med en stor bigballe, det virker en lille smule overvældende til at sidde foran på traktoren i en frontlæsser. Men ikke desto mindre, så tror jeg faktisk, at de findes i virkeligheden. Så det læner jeg mig lidt op af, indtil jeg får andet at vide. Noget andet, som jeg godt kunne tænke mig at vide, det er, at lige nu der kører Milo og snitter græs. Nej, han kører presser græs med en presser. Og jeg er sikker på, at et eller andet sted, så sad der en snitter inde i den der, når vi kørte græs. Det kan jeg godt tænke mig lige at vide, om det var rigtigt. Om det var en snitter, der sidder fast inde i presseren og snit græsset, eller om man mener, at græsset det bare blev presset uden at blive snittet. Det tror jeg faktisk ikke, det gjorde. Eller hvordan det lige fungerer på en minibigger. Og så en minibigger, som jeg kørte med, det hed en Hestern 4700. Dengang. Så det kunne jeg godt tænke mig at få noget hjælp til. Hvordan det hang sammen, for jeg kan simpelthen ikke huske det. Det kan jeg ikke. Men jeg er sikker på, at et eller andet sted, så sad der en snitter med nogle knive. Et eller andet sted. Inde i den der maskine. Den kan vi lige sætte. Ud og have den. Det er ikke den der skal pilles af. Jeg kan nok vide hvordan man får den pillet af. Det skal jeg altså lige se. Om det hjælper noget at gøre sådan der. Det gjorde det ikke. Det er jeg nødt til lige at se om jeg kan. Hvis jeg nu markerer den der. Nej. Kan man ikke. Nå, så kan vi ikke bruge ballespyd, når man bruger manual attach. Ja, det kan godt være, at man kan det, men det er ikke lige noget, jeg har tid til at råde med lige nu. Og som det ser ud lige nu, så kan jeg ikke i hvert fald. Men det må jeg lige prøve at undersøge. Det er jo så det her ballespyd, som jeg ser mig på, som står så flot, flot skrå herhenne. Det kunne jeg godt. Og mig selv, der har sat det. Det ville faktisk have været lidt øv, hvis jeg ikke kunne få den på. Der var ikke engang nogen, jeg kunne give skylden, fordi alle sammen er i gang med at lave en hel masse markarbejde. Op med den. Så skal vi have den smidt op i. Den er faktisk måske mere til rundballer end firkantet baller, men jeg synes, det gav mere mening for os at købe en firkantet presser. Eller en presser, der kunne presse firkantet baller. Det der, det kan jeg ikke se noget som helst, hvor langt jeg er kommet frem. Det hjælper faktisk heller ikke, at jeg skubber maskinen. Jeg vil lige rette den lidt op igen. Vores nye maskine kører jeg og mosler rundt med en balle. Det er usømmelig omgang med maskineri, vil jeg faktisk lige hilse at sige. Tag her på en stiktorse, hvis han har set det. Det ved jeg bare. Den kan stå der, så skal jeg igen have fundet ud af, hvordan jeg får den af. Jeg skal nok lige herom. Så skal jeg have fundet ud af, hvor de skal strøs henne. Det tror jeg måske, at jeg prøver at køre ind på staldgangen inde i midten derinde. Og se om jeg kan være heldig med et eller andet. Så
Så fik jeg langt om længe læsset en ball af herinde, og nu bakker jeg lige ind og læser en mere af. Fordi de skal have rimelig meget, og det er herinde på midten et eller andet sted. Så prøver vi lige at trykke på den der. Se, det var ikke her. Det er meget, meget, man skal holde meget nøjagtigt. Nå, det er ikke sikkert, det lykkes mig at læse det her af. Det kan selvfølgelig også være, at ballen den ligger helt forkert. Det er lidt svært faktisk. Det kan være, at jeg skal hæve lidt mere. Nej. Lige før stod der faktisk at kunne. Det er mega mystisk. Nu må det kunne lade sig gøre. Bum. Den smider det. Hvorfor smider den det bare lige ned? Og det går faktisk overhovedet ikke ret stærkt. Skal vi se, om der kommer noget i herinde ved køerne i det mindste. Du er gris. Det gør det. Men det går langsomt. Det må vi jo kunne lave om på. Vi må kunne på en eller anden måde. Det. Det ved jeg ikke. Det er jo ligegyldigt. Den er snart færdig. Så fik jeg faktisk også det læsset der, så fandt jeg faktisk godt lige ud af, hvad problemet var. Jeg var lige kommet til at trykke på U, inden jeg gik i gang med at læse af, og så går det faktisk ikke ret godt. Den her, den skal vi ikke bruge mere i dag. Nu har de fået 8.000 liter. De kunne egentlig godt trænge til noget mere, men vi skal i gang med andre ting. End lige at... Men vi kan jo lige se, hvordan det ser ud herinde. Vand og strå, og så har de lige en lille smule fod og hød og ensilage. Vi kan lige rende ind og hov. Der må være noget. Vi skal måske prøve at give dem en græsball mere. De ligger det faktisk lige over bag ved mig, så det skulle være rig mulighed for at få fat i noget, der minder lidt om græs. Så kører vi over og fodrer. Eller så kører vi og fodrer igen i dag. Det gør tit. Og vi er i gang med at vrap. Og pengene var jo nødt til lån. Så nu har vi minus 315.000 på kontoen. Men det skal nok gå alt sammen. Jeg tror vi kører op og henter en græsball heroppe. Det græs her, det er faktisk også snart klar igen, kan jeg se. Det kan jo være en slags pengemaskine, fordi det giver ret godt med de her baller, så jeg er ikke i tvivl om, vi nok skal få vores maskineri tjent hjem igen. Jeg kunne selvfølgelig også tage en ensilageballe, men det vil jeg lige vente med. Og den her, den skal jeg bare sætte lige ind hos, på staldgangen herinde. Der. Så når jeg bakker, så skulle den gerne forsvinde. Det er godt nok. Man er nødt til at bakke ud af halm eller græs, eller hvad det er, man har på, inden den slipper. Så er det kvar, lige skal lidt ned i fart igen. Sådan. Det var bedre. Så kan jeg bedre følge med. Så skal vi videre til næste opgave. Næste job for i dag er faktisk at køre om og strø en enkelt ball om grisen. Nu må jeg heller lige køre lidt over til siden, sådan at vores medarbejdere kan komme til at læse halm af. Og herinde burde der jo stå et ballespyd. Og det er den, der står herovre bagved. Det var det. Ind i den skal man faktisk komme ind i forfra, for det ikke skal være helt løgn. Der står jo masser af baller derinde, men jeg har faktisk selv sat derinde. Jeg vidste, hvor de stod, og vidste, der burde være nogen her. Nu skal vi til at køre med den her. Jeg er ikke verdensmester i at køre med den, det kan jeg lige så godt sige. Det bliver jeg nok heller aldrig, eftersom der nok ikke findes noget verdensmesterskab i at køre med sådan en. Hvis det nu bare kan lykkes mig at læse en ball op, så vil jeg faktisk være meget glad. Her kan man faktisk se, hvad man laver indimellem. Det er da super lækkert.
så lige vender om der. Det skulle den ikke have gjort. Så kan jeg faktisk overhovedet... Nå, jeg har ballen med nu. Man risikerer, at ballen den lige pludselig er tabt. Eller et eller andet. Lad os se, om man kan ramme ned i den her. Det ser faktisk ret lovende ud, det der. Den kan vi køre herinde på værkstedet igen. Den kan den holde lige der. Sluk og hop ud. Og nu er jeg spændt på. Fordi her tror jeg faktisk, at jeg har en idé om, hvor der skal læses af henne. Og det er om bagved. Og jeg har sat den til at sprede. Eller straw blow pust. Og det er jo fordi den her maskine vi har foran, den kan både fodre og den kan pust halm. Og jeg har jo selvfølgelig kommet til at sætte den til at fodre. Det var dumt. Det er det der sker. Den burde stå rigtigt nu. Ja. Jeg er spændt på, om jeg får det til at virke. Det gør jeg ikke. Det var da mystisk. Så starter vi med at læse af. Det troede jeg i hvert fald. Skal lige huske, der sådan. Det var simpelthen, fordi jeg lige tog fejl af. Så jeg kan ikke køre den op, men det kan jeg godt. Der. Bum. Så vil ikke lige sprøjte på grisene. Det var fordi før, der læssede jeg jo af, som om jeg fodrede, og så skal jeg bruge en anden knap faktisk. Men det her, det ser ud til at virke. Nu har jeg fundet et grundprincip i, hvordan det her det fungerer. Der gik lidt tid med det, men pyt med det. Vi har masser af tid. Det blev så lidt mørkere udenfor, og klokken den blev lidt mange der, så derfor tiden den står på 1. Men det er det, der sker, når man ikke lige ved, hvordan tingene de fungerer til at starte med. Så den her, den er jeg nødt til at køre med hernede, og eftersom at det er ved at være mørk, så skal jeg have sat den der på, og jeg skal sætte noget lys på. Gerne vide, om der er lys foran på den her. Det er der ikke, nej. Nå. Kan man hænge den bag på? Det kunne egentlig godt være, at man kunne det, faktisk. Det må vi lige prøve at undersøge. Det er ikke sikkert man kan, men det kan da være smart, man lige kunne det, når man kører herude på vejen. Fordi jeg er faktisk ikke så begejstret for at køre med en hel masse hængende ude foran der. Og den vej her, den kører vi rigtig tit. Det kunne være, at vi skulle prøve om... Det er ikke sikkert, vi gør det, men det kunne da være rart for at lade grus her, i stedet for at vi bare kører på den her mark. Men det kommer nok til at koste så mange penge, at der er rigtig mange, der vil tænke, nej, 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 jeg skal ikke bruge penge på. Det er spild. Det er det måske også. Jeg sætter den her ind. Jeg er nok nødt til lige at finde nogle faste pladser til alt det her. Sådan, og ud. Der. Sådan. Så skal vi se, om vi kan finde vores nye opgave, og det tror jeg faktisk godt, vi kan. Og nu skal jeg lige heroppe og kigge på en mark, som jeg tror trænger til at blive sprøjtet. Men jeg er ikke sikker. Det er sådan nogle ting, vi lige skal ud og tjekke. Den trænger i hvert fald til at blive sprøjtet, det kan jeg da se. Men om... det er klar til at høste det her, så det når vi ikke at sprøjte. Det var simpelthen... Det var træls. Nå, men vi kan da sprøjte... det herude. Det kan vi gøre. Vi kan sprøjte forær. Det kræver lige, at vi sætter nogle sprøjtehjul på. Men det kan da også sagtens komme på den traktor her. Det var ikke... smart, der ikke lige var nogen, der holdt øje med det. Men skidt være med det. Vi kan sprøjte det, der er grønt. Og så tager vi derfra. Det frontlæsser, den bliver lige sat. Den vil jeg ikke ligge og køre rundt med. Jeg troede lige, at jeg skulle til at ligge og køre ind i vores helt nye vandvogn.
Den er lavet af glasfiber, så der er nok bare gået hul i den med det samme. Og så er det at være penge ud af vinduet. Så skal vi op og have sprøjtdæk på den traktor her. Det tror jeg, vi gør herinde. Sådan. Customize. Ja. Så kom der flotte sprøjtdæk på. Ikke sådan 125 heste kan trække vores store sprøjt. Det tror jeg faktisk godt, den kan. Jeg er også spændt på, om der er noget sprøjtemiddel i, eller om vi fik det tømt sidste gang. Det burde jo være tømt, så vi ligesom kan få den skyllet igennem med vand. Så det ikke sætter og krystalliserer alt det her sådan skift. Hvis det først stopper ude i dyserne, så bliver det noget farligt noget at gøre rent. Der står noget gift herhen i hvert fald. Der er faktisk også 800 liter i. Vi prøver lige at se, om vi ikke kan få noget mere i. Det kan vi måske ikke. Det kan være, jeg skal bakke ind til den. Og det er da fordi, at det vi har i, det er gødning, og det der stod, det var gift. Så det er jo nok en rigtig god idé, at jeg ikke kunne blande det. Nu prøver vi at tage en runde her og se, om 834 liter det er nok. Det er overhovedet ikke sikkert, det er det. Men så har vi gjort et forsøg. Nu skal vi lige have den sænket lidt. Kan det, kunne vi... Sådan, så prøver vi. Nu prøver vi jo lige at kigge, om jeg laver et eller andet her, jeg ikke skal lave. Det skal hele marken skal faktisk gødes, men det er faktisk også kun den yderste omgang, vi kan det ved. Så det vil jeg lige gøre. Og så må vi jo så se, om vi kan få det sprøjtet med alt det her ukrudt. Og hvis vi ikke kan det, så giver det så bare ikke så meget. Men det er der ikke, det tænker vi ikke på. Så må vi bare være en lille smule bedre næste gang til at være lidt ops på de marker, der gror. Det skal nok være. Men det bliver sjovt igen at komme til at høste den her kæmpe mark. Eller ikke igen, vi har jo ikke høstet den endnu, men den er ret stor. Det skal nok give en masse afkast alligevel. Så kan jeg lige sætte noget farpilot på. Så tager vi en runde. Så var det faktisk ikke længe inden den er tom. Så må vi pakke den sammen, og så skal vi lige over og købe en masse gødning. Og så tror jeg egentlig bare, at vi kører det læsfuldt hjem af det. Så vi har stående. Og den er tom. Der, slap det op. Pakker vi sammen. Og så kan vi jo lige prøve at gå ind og kigge, hvor meget... Ja, det er... Ja, det er kun det, der ikke er gul. Det lever vi med. Og hvis vi ikke når resten... Fordi det bliver nok ikke i den her episode, vi når at køre over og få læsset og få sprøjt færdigt. Så er der gået en dag. Og hvis vi ikke når resten, så er det ikke nok at være det. Så tager vi det med. Så tager vi det som lærestreg. Det er faktisk smart at kunne køre herude langs med siden. Lige bortset fra min traktor får en masse forfærdelige riser af alt det hæk og gren der. Så ved jeg faktisk ikke, om jeg hellere vil køre korn ned eller hvad jeg vil. Det kunne da egentlig godt være. Og der var nogle masse gren der stak ud. Det er der også her. Og vi kan lige prøve, der holder den gamle Ursus der, den er altså simpelthen nødt til lige at kigge lidt på. Åh, buskæs. Se mig spørge, døren er ikke åben. Så kan vi åbne motorhjelmen. Taget kan vi også åbne, det er faktisk overhovedet ikke smart. Den skal vi lige have åbent i hvert fald. Og så ved jeg ikke, om vi skal prøve at have en traktor med startkabel på.
Ej, det lød faktisk, som om det var rigtig tæt på. Nå, det kommer vi ikke. Vi skal have den slæbt om på værkstedet, og så må smeden altså lige kigge på den. Det bliver heller ikke i dag. Det kan være, det bliver i morgen, vi får tid til det. Den skal vi da have til at køre, for den kan da godt køre og lave en hel masse småtteriarbejde. Sådan en lille 60-hestes Ursus, eller hvad den har. Jeg er faktisk lidt spændt på, om det er en skrant, jeg er ved at køre ned over her. Det vælger jeg da helst ikke. Vælg med vores nye sprøjt. Ah, nej, det går. Nå, der kan være 6.000 liter i sprøjten. Jeg ved godt, at jeg bare kan køre over på farmen, eller over til forhandleren, og så bare læse derovre fra. Det vælger jeg ikke. Jeg vil have det hjem på gården. Nu kører det jo lige for langt. Det var egentlig fordi jeg tænkte på at sætte sprøjten imellem bygningerne. Men nu kan jeg lige så godt sætte den her ind. Den kan vi sætte der i gødningssprøjten. Den skal vi ikke bruge før vi skal bruge sprøjten. Det der kan vi lige pille af. Og så kan vi køre ned og sætte en frontlæsser på. Og så sætte en palle. Gaffel på. Og så kan vi finde en vogn. Det kan jo ikke tage lang tid at læse det. Bum. Det var der. Sådan. Og vores pallegaffel står herovre. Lige nøjagtigt der. Det havde jeg husket. Så det var flot. Og nu var der ikke længere en masse dejlige ensilageballer, vi kan få læsset og få solgt. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Sådan, så skal vi have fundet en lille vogn. Og den står... Hvor står den henne? Den står lige herinde bag ved mig, tror jeg. Lige derinde. Derovre. Jeg ved ikke hvor meget der kan stå der af de der gifttanke, om vi virkelig snart skal have os en større vogn, eller om den er stor nok endnu. Det var tæt på det der. Det var alligevel imponerende. Så. Jeg ved heller ikke lige hvor god en idé det er at køre med sprøjthjul, når man skal over hen sådan nogle kæmpe store tanke. Men det prøver vi. De er ret hårde sådan nogle sprøjthjul. De tåler rigtig meget. De bærer ikke så godt op, hvis man kører ud på noget jord, der er blødt. Men det er heller ikke det, der skal, fordi vi skal faktisk holde og læse på cement. Men det blev ikke i den her episode, for tiden den er gået for i dag. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.